Jeg hedder Mike Gribel. Jeg er i ved at lave en sang, et stykke musik på baggrund af det her billede, som led i vandrehistorier. Og nu er det jo vandrehistorier, så jeg går ud fra, at jeg har lov at tage et eller andet element og læse det op, eller udlade nogle ting, eller hvad jeg har lyst til. Jeg vil selvfølgelig starte med at analysere det her billede, og jeg kunne ikke se det helt igennem plastikken, men da jeg så kom hjem med det, så var det meget klart, at det var syndefald og så nogle andre ting. Jeg så været inde på kunstnerens hjemmeside og fundet ud af, at de her X'er her, det er ligesom et varemærke nærmest. Og så var der nogle sjove ting, som det her kæmpe hoved, som er rasteret til hest, og så nogle nærmest glansbilleder. Det her nede, det går nok med. Der er forskel. Og så nu tænker jeg jo så, at jeg prøver at tænke i musik, og jeg tænkte lidt, at de her prikker kunne være sådan noget dunkende, disco-agtigt beat, og så, hvad hedder det, som ændrer sig herhen over en puls, som du siger, og så går ud og vokser op i styrke og ned igen i karakter. Jeg må sige, at jeg var sådan lidt, det her det er meget, meget klart, det her det er syndefaldet, og der tænker jeg, det har jeg altså ikke lyst til at være, det skal være så specifikt. Og så tænker jeg, de første par dage, der var sådan en brev her med, så lød jeg være med at læse det overhovedet. Og så kiggede jeg så lige på det sådan meget hurtigt, og der stod så ikke med syndefaldet. Og så tænkte jeg, okay, ja da. Men jeg har så prøvet at bevæge mig ikke fra det, fordi, som sagt, jeg havde lyst til, at det skulle være ligesom. Så jeg tænkte, godt, hvad nu hvis jeg var fra en anden kultur, aboriginal, alien eller sådan noget. Men der skulle nok være et menneske, der kunne forstå de her ting. Så jeg prøvede ligesom at fokusere på nogle enkelte elementer, og læse dem op, som jeg snakkede om før. Og der var jeg i øjeblikket nu. Jamen, jeg tænkte, der var noget barnligt over det, så ville jeg lave en vuggevise, faktisk. Jeg gik ud og kiggede på, hvordan man lavede sådan nogle, ligesom Brahms vuggevise eller sådan noget, men synes jeg ikke var det helt rigtigt. Så har jeg set meget på, hvad hedder hun nu, Marie Key, her på det sidste, jeg har været ved at kigge på en af hendes sange, den der hedder, det er glemt, en af de nyere. Hendes melodi går i sådan en rundgang med 4 akkorder, så er der lige et intermission et eller andet sted. Men jeg tænker, det kunne jeg måske også lave. Og det kunne være lige så godt som de her vuggeviser, som er lidt mere simple. Så nu har jeg så fundet ud af, at jeg vil lave noget, der er noget i retning med, det duer ikke den idé med en vuggevise. Det skal være en børnevise, en vise for børn. Faktisk er det en far, der synger til sin datter, eller om sin datter, som har en masse drømme. Og emnerne i drømmene, de kommer så blandt andet ud af det her billede. Der er blandt andet noget med en meget, meget stor, farlig, gul sommerfugl, som bliver jaget væk af hendes gode ven, Hatia. Ja, det er sådan, det der, jeg er kommet til. Men jeg har så læst den her, nu står jeg jo snart færdig. Jeg har så læst den her i dag, og der står, nogle dyr er i kasser, 2 duer, havde jeg gættet, sidder sammen i et dueslag, et ansigt, kigger tankefuldt til siden. En grøn puls og rytme, der falder og stiger, ligger som en samlet klar. Det var det. Det havde jeg ligesom fattet. Og så det der sorte bånd med X'erne. Ja, det var det.